Hej og velkommen til min kanal. Jeg vil gerne lave nogle gameplays og sådan noget Minecraft og alt sådan noget pis. I ved nok. Men velkommen til min kanal. Det jeg mest vil lave i Minecraft og sådan noget. Jeg vil måske også spille lidt League of Legends, hvis I kender det spil. Så vil jeg måske lave lidt mere sådan timelapse. Sådan noget, hvor jeg filmer nogen, der bygger noget, hvor det er spolet, og det ser helt vildt flot ud. Det er sådan noget, jeg kan lave med mine venner, og det har jeg en aftale med dem om. Og ja, så er det bare velkommen til min kanal, og jeg håber, I vil subscribe min kanal og sådan noget. Ja, I skal subscribe min kanal. Det mener jeg. Please, gør det. Jeg laver nogle gode film. Men hej YouTube!